Kære Henrik, desværre kan Lene og jeg ikke være til stede her i dag ude på Saxi Strand, men jeg vil gerne sige nogle ord til dig, og du har den fordel, at du kan slukke for det, hvis du ikke gider høre på mig, så er det helt okay. Men vi har fulgt ad igennem mange år. Jeg kan huske, at vi startede sammen i forbindelse med Studenterhuset, og som jeg plejer at fortælle, sådan min yndlingsfortælling om dig, det er jo, at indtil du kom til FO, jamen så havde du kun været ansat i steder, der blev lukket ned og gik konkurs osv., eller at du sparede dig selv bort rent arbejdsmæssigt. Du har taget grueligt meget hævn nu, fordi jeg har da aldrig haft nogen, der har været ansat, også til at blive 70-årige i deres eget job. Så jeg håber, du får en hammergod dag, og jeg håber, vejret er med jer alle sammen ude på Saxi Strand. Jeg håber, I råber hurra for Henrik. Det skal i hvert fald være trefold og lange osv. Men en hilsen her fra Lene og mig.